Ja, det er anden mundtlig aflevering om ligevægtssystemer. Vi har fået en reaktionligning for ammoniakreaktionen, som hedder N2 plus 3H2 er ligevægt med 2NH3. Og ud fra Le Chateliers princip skal vi forklare, om ammoniakreaktionen skal køre ved højt eller lavt tryk, og om den skal køre ved høj eller lav temperatur, og hvilken indvirkning det kan have på reaktionshastigheden. Le Chateliers princip går ud på, at et ydre indgreb modvirkes ved en forskydning i den modsatte retning. Altså hvis man forøger noget, for eksempel N2, så vil det blive formindsket igen for at finde tilbage til ligevægt. Der sker altså det modsatte af, hvad man forøger, for eksempel. Hvis vi starter med at se på, eller forklare ud fra hans princip, om ammoniakreaktionen skal køre ved højt eller lavt tryk, finder vi ud af, at der sker et indgreb i ligevægtssystemet. Når vi hæver trykket, vil systemet forskyde ligevægten i den retning, som mindsker trykket, altså i den retning, hvor der er færrest partikler. Og vi kan se på ligningen, at der er 4 partikler på reaktanternes side og 2 partikler på produktets side. Altså vil et øget tryk forskyde ligevægten mod højre. Når man øger trykket, bliver molekyltætheden forøget, og reaktionsbryggen bliver større. Det vil sige, at det bliver forskudt mod... Ja, det har jeg sagt. Nå. Og så det andet spørgsmål er, hvis vi laver et indgreb ved at i det ligevægtssystem ved for eksempel at hæve temperaturen, vil systemet forskyde ligevægten i den retning, som så sænker temperaturen. Vi får at vide, at ammoniakreaktionen er eksoterm, altså den er varmeudviklende, men så for at søge tilbage til ligevægt vil den forbruge af varmen, og systemet vil derfor løbe mod venstre i den endoterme retning. Og hvilken indvirkning det vil have på reaktionshastigheden, er, at reaktionshastigheden vil gå højere, hvis temperaturen bliver hævet. Hvis temperaturen er lavere, vil den selvfølgelig reaktionshastigheden blive længere, og man skal passe på ved en ammoniakreaktion, at man ikke sætter temperaturen alt for lavt. Men ud fra det her kan man se, at en ammoniakreaktion skal køre ved højt tryk og ved høj temperatur. Det var det.